Velkommen, Eva. Tak. Vil du sige hej til dem derhjemme? Det kan du gøre derigennem. Super godt. Tak fordi du ville komme og besøge os. Det er vi meget glade for. Vi har sådan nogle hjælpenisser. Det er Breaker-nisse og Fantasy-nisse. Ej, hvor er I søde. Tak skal I have, nisser. Hopper I ud og holder øje med Nikolaj? Ja. Og hans fireball, eller hvad det er, han har gang i. Har du set den der fireball-konkurrence? Er den ikke crazy? Jo. Prøv her. Nu har jeg jo altså siddet og prøvet at lave lidt sjov med at lyve her i dagens udsendelse, ikke? Mm. Det er jo fordi, at jeg synes, I lyver ret meget i julekalenderne. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Hvordan var det, og jeg ved godt, at det er jo ikke dig i virkeligheden, men hvordan var det at skulle lyve hele tiden? Altså, det var lidt mærkeligt, men det var okay. Var det noget, du kunne finde på at komme til at gøre i virkeligheden? Altså, hvis jeg var i den der sag, jeg var i der, så tror jeg måske, jeg kunne komme til det. Hvorfor er den anderledes end i virkeligheden? Det ved jeg ikke. Det er måske fordi, at den er så vigtig. Eller altså, det handler jo om liv og død, ikke? Vi har fået en masse mails til dig, fordi der er rigtig mange, der gerne vil spørge dig om en masse spørgsmål. Og der er mange, der for eksempel har spurgt, om Ida dør til sidst. Det ved man ikke. Det ved man ikke. Nej. Det er mega hårdt, at man ikke kan få det at vide, synes jeg. Ved du det godt selv, om hun gør eller ej? Ja. Okay, og du vil simpelthen ikke sige det? Nej. Heller ikke selvom, at alle de her pebernødder bliver dine? Nej. Kom nu. Nej. Ida, eller Eva, som du hedder i virkeligheden. Hvordan kom du til at se så syg ud i julekalenderen? Det var altså noget hvid maling, som min sminker puttede på mig, og så sådan noget blå på læberne. Var det ikke, hvordan var det at se sig selv i spejlet og se helt sløj, skidt masse ud? Jeg blev lidt forskrækket først. Hvad tænkte du? Nej, er der noget galt med mig? Ja, lidt sådan. Hvordan tænker du så nu, når du ser det i fjernsynet derhjemme? Det ved jeg ikke rigtig. Du bliver ikke forskrækket med at overse det? Nej. Nå, det er godt. Prøv at høre, der er også nogen, der skriver her. Der er en, der skriver, han hedder Christian. Han vil gerne vide om dig og Sara, altså Cecilie i serien, om I rigtig er søskende i virkeligheden. Nej, det er vi ikke. Det er I ikke? Nej. Synes du selv, at I ligner hinanden lidt? For det synes jeg nemlig, I gør. Det er der også mange, der har sagt. Tror du, I er valgt ud fra, at I skal ligne hinanden? Ja, det tror jeg faktisk. Har I det sådan en lille smule søskendeforhold i virkeligheden? Altså nu, når I har lavet så meget sammen, og hvad mener du sådan? om I lærte hinanden at kende som søskende også? Eller om du opfatter hende lidt som en halvstor søster eller sådan? Ja, på en måde. Hvordan? Hvorfor? Fordi hun har spillet min storesøster. Hun har spillet din storesøster? Og så er vi blevet gode venner nu. Kunne du godt tænke dig sådan en som Sara i virkeligheden som storesøster? Ja. Har du en storesøster i virkeligheden? Nej, jeg har 2 storebrødre. Ej, kan du ikke låne hende lidt en gang imellem så? Jo. Det ville jeg altså gøre, hvis jeg var dig. Det er jeg helt sikker på. Så er der en her, der skriver, det er, vi skal lige se, hvem det er. Camilla. Hun siger, hej Sara. Eller, det er jo så, hun mener så Eva, der står, hej Sara. Har Ida en rigtig hjertefejl? Altså, har du den rigtige hjertefejl, når du går ud af serien? Nu for eksempel, har du så hjertefejl? Nej, det har jeg ikke. Så det er det rene skuespil? Ja. Hvordan kunne du spille, at du var syg, hvis ikke du har prøvet det? Jeg spillede bare. Det prøvede du bare at ramme simpelthen? Ja, og så sagde de nogle ting til mig også. Hvad sagde de for eksempel? Sådan noget, hvordan jeg skulle trække vejret og sådan noget. Hvordan skal man trække vejret? Kan du prøve at vise mig det, hvis jeg holder det vejret? Sådan. Oppe her? Ja, sådan lidt heroppe, og så sådan. Ej, puha. Var det svært at kende forskel på Ida og Eva, når man kom ud derfra? Nej, det synes jeg ikke. Jeg er jo lidt fordi, at Ida er syg. Og Eva er rask, men ellers ikke. Men det var ikke sådan, så når du kom ud, så kom du til at snakke ligesom Ida, eller? Nej, slet ikke. Nej. Der er også nogle andre, der har spurgt, om det ikke var kedeligt. Altså nu, når man endelig er med i en julekalender, om det så ikke var kedeligt at skulle ligge i sengen under det hele? Nej, det var det faktisk ikke. Fordi... Nej. Men jeg gik jo også rundt nogle gange. Jeg lå ikke kun i sengen. Så det var ikke en kedelig rolle at spille, bare fordi hun var syg?
Nej, slet ikke. Blev man ked af, altså fordi det er jo en alvorlig ting, kunne du mærke, om du blev ked af at spille Ida, som var syg? Nogle gange, så var der nogle ting, jeg skulle gøre, og så kunne jeg godt mærke, sådan, der bliver jeg lidt ked af det. Hvad var det for eksempel? Det må jeg ikke sige. Nå, det må du ikke sige. Jeg lokker hele tiden. Skal jeg fortælle dig noget? Ham, der sidder og trykker på knapperne lige nu, han har faktisk haft også hul i hjertet, da han var lille, rigtigt. Hej. Det er der mange, der har haft, tror jeg. Men du har det i hvert fald ikke i virkeligheden. Hvad var det allerbedste ved at være med i hele serien, hvis du sådan, nu når du kigger tilbage på det, nu er det alligevel et stykke tid siden? Altså i skuespillet eller sådan? I hele arrangementet. Måske gerne i pauserne, det vil Så vi er da det gerne vide noget om. alle folkene, de var så søde, og man fik så gode venner og sådan noget. Så det var en god oplevelse. Tusind tak, fordi at du ville snakke med mig om det. Ja. Nu skal vi ud og hænge et hjerte op, fordi du har nemlig selv taget et hjerte med, som du har spurgt om at få lov til at, til at hænge op. Tager jeg lige den på. Hov. Sådan. Fordi vi har jo en hjertevæg. Jeg skal også lige have min egen jakke på. Ja. Hvor at folk de kommer forbi og hænger deres hjerter op med et ønske eller en hilsen til en, som de rigtig, rigtig godt kunne lide. Ja. Og jeg har bare været så heldig, at du også ville hænge dit hjerte op i dag, Eva. Så hvis du lige kommer her med mig og forklarer, hvad det er. Hvem det er til. Det er til min oldemor, som hedder Nonni. Hvorfor skal hun have en hilsen? Det er fordi, hun er kommet på plejehjem. Og så synes jeg, hun skal have en hilsen. Så synes jeg, vi skal hænge det op, samtidig med, at vi sender en hilsen til Nonni. Det gør man med en klem. Det skal du gøre her. Okay. Sådan, så du sender hilsen. Og hvis du gør det, ja, præcis, så kan vi kigge med. Så kan Nonni bedre kigge med. Sådan der. Så. Tusind tak, Eva. Det var dejligt. Ja. Du kan lige blive stående her, mens at jeg lige forklarer, at vi har fået også et andet hjerte tilsendt, som jeg lige nu ikke har på mig, men som er kommet med posten. Og det er altså fra en over i Kolding, som selv er syg, og som sender et hjerte, som hun vil have, vi hænger op på hjertevæggen, sådan så at hun kan blive rask igen, fordi hun ønsker sig, at hun bliver rask til juleaften. Så hun har sendt det med posten, så det lover vi, at vi gør. Og du kan også sende dit hjerte herind med posten. Du kan se adressen inde på vores hjemmeside. Ellers så kan du komme ind og besøge os her på Kongens Nytorv mellem 5:30 og 6, ligesom Eva har gjort, og fortælle om din hilsen eller dit ønske for julen. Tak fordi du kom, Eva. Jeg er så lidt. Nu skal vi til Fireball.